Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone. Darth Vader, a figure who moves forever in a cloud of awesome evil. Sig mig, Spot, er du totalt idiot? Du taler sgu til universets vildeste pilot. Måske der er et eller andet inde i dit hoved, der glipper. Den mørke kraftens fyrste er en ordmoderknipper. Jeg har sprængt planeter, kvalt folk og brændt byer. Hvad fanden skulle jeg nu med et flyvende rensdyr? Tror du ikke, jeg GPS i TIE Fighter? Jeg er mere teknik i en Kit havde i Knight Rider. Kongressen, hvorfor jeg ikke var med. Jeg lå og kredsede rundt om Tatooine et sted. By the way, jeg ved godt, det ikke er mig, der betaler din løn. Men du skulle vel tilfældigvis ikke have set min søn. Han hedder Luke, ærligt bøsset. Han hænger med en Wookie og en gylden druide. Men hvad fanden, han er min, og jeg er Anakin. Hey DJ, finger det væk fra både plader og fader. Jeg har sagt det, så sent som i morges. Jeg vil kun se Scratch, hvor du bruger The Force. Bedste bud på tyven, det er dumt, hvor skulle jeg mene. Den lille fede klovn er vel træt af at flyve alene. Apropos fed, har du set din chef for nylig? Hans hoved er helt hævet, og hans badekåb er fyldig. Her er en gave, det er et månedskort, så han kan smide et par kilo nede på La Santa Sport. The force is with you, the force is with you.